Hej og hjertelig velkommen til afsnit nummer 2 af Tilbage med Aachen. Jeg havde egentlig optaget et afsnit, som skulle have været nummer 2, men jeg kom til at trykke på en knap, så det hele blev slettet. Så det er super. Så vi starter lige på afsnit nummer 2 igen. Vi har allerede spillet vores første kamp. Før vi ser på den, så lad os da prøve at gå igennem vores transfers. Fordi vi har lavet nogle transfers til det her vindue. Det er også ramt vores tilbageværende lønbudget. Vi er på minus 7,8 tusind kroner. Måske ikke, det lyder ikke meget, men det kan godt blive meget i løbet af sådan en sæson her, hvis det bliver ved. Vi har heldigvis en nogenlunde sund økonomi. For det første, vi har lejet Michael Kessel i Fortuna Köln. Han kommer til at spille som en venstre fløj. Har nogle rimelige tal, synes jeg, i forhold til niveauet. 14 indlæg, 13 teknik, det er egentlig ganske udmærket. Naturlig fitness og hurtighed ligger også ret højt, acceleration også ret høj. Så han ser jo egentlig lovende ud. Det er en lejet spiller, han er 33, har også en del erfaring, spillet en del år i Fortuna Köln i 3. Bundesliga. Så det er en erfaren herre, vi har fået fat i. Så skal vi hælde til en anden aspekt, det er en ung herre, der hedder Jonathan Thomas. Han er 19 år, central midtbanespiller. Har også nogle gode evner i forhold til at være central midtbanespiller. 12 i tackling, 13 i første point, 12 i aflevering. Det er jo faktisk ganske fint. Kommer fra VfL Bochum og har også spillet i Hoffenheim. Han har spillet én kamp for os. Det er det han har spillet indtil videre. Så har vi Asemio Touré, og han kommer altså bare til at hedde Touré. Det var ikke sådan. Det var ikke sådan. Vi prøver lige en gang til. Kaldenavn. T-O-U-R-E. Touré. Touré her, han er en venstre bak, 30 år gammel, kommer fra Togo. God fysisk form, må man sige. Det der var for hans styrke. Generelt som defensiv, der er han ikke vanvittigt god, for at være helt ærlig. Men man er en god, solid spiller. 3 stjerner. Har skrevet en 1-årig kontrakt med os, så det er jo ganske fint. Så har vi Adrian Jevric. En tysk 32-årig midtbandspiller. Han kan både spille central og en offensiv rolle. Kommer fra Lippstadt, som er rykket op i den samme liga, som vi ligger i. Så har vi Sergio Peter, venstre fløj. Han er okay, altså 31 år. Nu skal vi tænke på, det har været meget svært for at få fat i spillere. Men han har en sindssygt god fysisk form, acceleration, balance, hurtighed, naturlig fitness. Det ligger faktisk ret højt i forhold til det niveau, han spiller på lige nu. Han kommer fra Rysingen. Har faktisk nok den lille spiller har, der har spillet Premier League fodbold. Det er jo i sig selv ret vildt. Güler, en tysker, selvom det ikke blev tysk, men det er han. Han er en central midtbanespiller. 11 aflevering, 11 første berøring. Der er også lidt mental, han er god til. Han har også en okay fysik. Ham har vi hentet fra Freiraldhoven i Oberliga Mittelrhein. Undskyld. Åh, da. Godt. Den klipper vi ikke ud. der trænger de til. Godt. Som sagt, vi har spillet en kamp. Det var mod Rüdinghausen. Vi fik decideret tæsk. Vores spiller gjorde det elendt. Stemmerak 5,9. Peter Harkin 6,0. Johan Thomas 6,0. Kai David Borsing 6,0. Og så videre, så videre. Det var en elendig kamp. Vi har spillet nogle gode træningskampe. Scoret en masse mål. Men ja. Det lykkedes også ikke lige at få ind over Rüdinghausen. Jeg ender lidt af vores taktik. En af så vil jeg spille den 4-4-1-1. Men jeg prøver at omstille lidt. Vi mangler lidt offensivt. Og at vores backs ikke var så offensiv heller. Så det lyder lidt paradoxalt. Men vi mangler noget mere defensivt. Indkast. Den skal lige have ændret, fordi jeg kom til at lave en fejl sidste kamp, som vi ikke skulle have lavet. Sådan der. Godt. Men sådan ser holdet ud.
Og vi skal i dag møde Lippstadt. Jeg har lavet lidt ændringer for det sidste gang. Det er ikke meget her. Ændringer. Vi har... skal vi se. Fløjspiller Kessler, han gjorde det rimelig godt. Kai David Bøsing, han var ikke super, men han får lov til at blive inden. Güler får sin første kamp for os. På den centrale midtbanespiller. Og Rak, han kom altså også ud. Han var heller ikke særlig god i det sidste kamp. Så det bliver holdt til i dag. Og vi spiller denne formation. De ser ud til at være glade for den. Det er jo positivt. Men Lippstadt, som vi får rytter mod, skal vi spille mod lige om lidt. Så forhåbentlig sejr. Så er vi klar til vores anden kamp i Regionalliga Vest mod Lippstadt. Og vi spiller på hjemmebane på Neue Tivoli i Aachen. I kæmpe stadion faktisk. Mega fed. Godt. Ja, vi må se, hvordan det går. Okay, de var ikke helt så overbevist om, at vi får ritter. Det er det altså nu godt nok. Okay. Så er vi klar til kampen mod Lippstadt. Og der er næsten ingen tilskuere på stadion. Det er super. Det er ikke seværdigt fodbold her i Regionalliga Vest, åbenbart. Men en sejr over Lippstadt, det skal vi da have. Hvis vi skal blive ved med at være med op. Eller hvis vi skal med op. Vi ligger faktisk pt. Nummer sidst, så det er jo virkelig, virkelig ringe. Ui, godt skud fra Mahmoud Temir. Kessel med Jonsbach. Blev ikke til det helt store. Farkas samler op. Ligger den langt over. Jeg tror faktisk, vi ændrer lidt. Jeg gider ikke den her... Jeg tror, prøv at tage det her tv i stedet for. Glovak, Bøsing, Mahmoud, Güler. Oh, han ligger den helt over til Kessel. Ligger den ind over til Bøsen. Eller Bosen. Bøs, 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 Bøs. Det går godt. Mahmoud til mig. Kessel ligger den ind over. Bøsing. Oh, der er straffe. Sådan der. Om der er straffe, det gør til Myr. Nej. Oh, den blev taget. Det var da irriterende. Vi har ellers rimelig godt kontrol på den her kamp, synes jeg. Sådan umiddelbart. Holds. Farkas igen. Kohler. Kugel. Ui, skyde lang. Er det ikke langt ved siden af, faktisk. Okay. Vi spiller bedre nu, end vi gjorde i sidste kamp i hvert fald. Men der mangler stadig lidt. Afslutningen nu. Güler. Ah, kom nu, samle op. Sådan der. Brosing. Glovak. Lægger den over til Kessel. Rammer overlæggeren eller stolpen, tror jeg det var. Nej, hvor er det irriterende. De spiller altså godt lige nu. Jeg mangler bare lige det sidste. Lige det sidste. Ja, ja. Peter Hagenberg, han er virkelig, virkelig nederen. Altså, han er skidesur hele tiden. Güler. Bosing. Mahmoud. Det kan over til Glovak. Brusen, sådan der, 1-0. Vigtigt, vigtigt. Fornuftigt. Güler, Brusen, Mahmoud Temir, tæt på. Okay, Mahmoud Temir kommer ud.
Prøv at sætte... Jeg har ikke nogen til at skifte ham ud med. Det har ikke, nej. Nå. Gyler. Okay, vi har ikke taget rigtig nogen med, vi kan bruge som udskiftninger. Det er jo super duper. Kom så. Tackle nu. Tackle. Fahad Ülker. Nej. Godt taget målmanden. Spillede en elendig kamp. Lukkede 4 mål ind i sidste kamp. Det skal han ikke gøre igen i hvert fald. Bosen. Kommer lidt ud på kant. Det skulle måske ikke. Han skal lidt længere ind over. Okay, vi prøver at tage Sergio Peter ind. Og en bongo. Han greb det. Jeg ved godt, Peter, jeg ved godt, Bosen har spillet godt, men jeg er også nødt til at prøve lige at give lidt de andre spillere lidt spilletid. Han kommer der. Lige blevet skiftet ind, og han scorer. Super sub. Sådan. En bongo. Vigtigt. Kan vi få et mål mere? Gyler. Skal det skydes? Åh, det bliver det ikke. Timur. Garnier. Jeg ved ikke lige, hvad det bliver til. Det bliver det ikke til det helt store. Ja, ja. Vi kunne have ført 3-0. Så vi rundt, så vi kan få Mahmoud Samir ind. Ej, det gør ham Kessel. Det er ikke hans favoritrolle jo på nogen måde, men man bliver lige sådan. Vi skal lige spare ham Samir lidt. Kom så. 2-0, det er en vigtig, vigtig sejr at få. Det er så vigtigt endelig at vinde. Det har haft efter 4-0 nederlag, så er det godt at komme tilbage med en sejr. Det må jeg sige. Det er så vigtigt. Fuckers. Kessel får han ikke samlet op. Kommer ind over. Han er altså godt nok ikke særlig god med hænderne. Han griber ikke nogen bolde. Så Holz, ligger den indover. Ej, nu skal den altså bare væk, drenge. Nu kører vi den her hjem. Der er ikke så meget, der gør. Ja, det ser fornuftigt ud. Ja, det blev sådan en sejr, ser det ud til. Puh, det var dejligt at få en sejr om sider. Og se om vi kan holde den på 2-0. Ej, dommer, nu er vi langt over i overtiden, altså. Fløjt nu af. Den fløjter ikke af. Sådan. 2-0 over Lipstadt. Det var også fuldt fortjent, vil jeg sige. Spiller en ekstrem god kamp. Fedt. Det er dejligt. Endelig kom i gang med en sejr. Godt. Jeg har den næste. Det er mod Wattenscheid. Og så har vi Køln anden hold, og så er vi Oberhausen.
Hvornår jeg lige vender tilbage, det ved jeg faktisk ikke lige nu. Det må vi lige prøve at se. Men vi skal sådan lige prøve at se, om vi kan følge lidt med i nogle kampe her i hvert fald. Ja. Jeg vil i hvert fald første gang sige tusind tak, fordi I så med. Og så må vi se, hvornår vi kommer tilbage. Jeg spiller et par kampe nu her, og så må vi se, om vi lige kan finde et rigtigt tidspunkt at lave afsnit nummer 3 på. Men tusind tak, fordi I så med. Kære det godt. Hej hej.